Er du klar? Har jeg fine tænder? Nej. Jeg har lige børstet tænder. Hvorfor det? Til tandlægen, hvor jeg fik håndbold. Nå, det var der, du fik en hoppebold? Nej, jeg har gået med min veninde til tandlægen. Nå, og så fik du en hoppebold? Ja. Du skal tale højt, ikke? Ja. Godt. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har vi David med. Nana med. Jeg er også med. Og ja, jeg er hans lille søster. Det er min lille søster. Og vi skal lave en Q&A i dag, så yes, vi har fået en masse spørgsmål inden fra Facebook og Twitter af jer. Så dem skal vi til at besvare. Glæder du dig? Ja. Ja? Okay, er du klar til det første spørgsmål? Ja. Godt så. Jeg skal have en rigtig fortællelse til det her. David E. Thomsen spørger, hvordan er det at have en bror, som er kendt / laver YouTube? Det er et spørgsmål til mig, ikke? Jo, det er ja. Jeg har faktisk ikke kunne mærke på mig, at han er kendt. Du sidder meget på det værelse. I gamle dage, da du var mindre og sådan noget, hvor du ikke spillede computer, så kunne vi lege med Lego og sådan noget. Ja, det gør vi ikke så meget. Det tror jeg heller ikke, det havde gjort, hvis jeg ikke havde haft en computer. Nej, men du vil heller ikke spille med mig eller sådan noget. Five Nights at Freddy's og sådan noget. Nå ja, hun vil gerne spille Five Nights at Freddy's. Like videoen, hvis I gerne vil have, at hun skal spille Five Nights at Freddy's i en video. Mads Hansen spørger, vil du starte på YouTube? Jeg havde faktisk lavet en YouTube-kanal. Ja. Og jeg havde faktisk lavet sådan 5 videoer eller sådan noget. Men altså, jeg kunne godt lide det der med at sidde og snakke til kamera og sådan der, ikke? Men jeg havde bare ikke lyst til at, jeg havde for lidt fritid til at sidde og redigere dem og sådan noget, og jeg synes heller ikke, det gik så godt for mig. Nå, men okay. Ja, hun havde en kanal, og så valgte hun så at og ikke rigtig lægge så meget mere op på det, så det... Ja. Yeah. Markus Andreas Petersen spørger, hvor gammel er du, og hvad er dit navn? Jeg hedder Nana, og jeg er 14 år. Yes, lige præcis. Christian spørger, er din storebror god til PvP? Altså, hvad er det? Forestil dig, at du er inde i Minecraft, ikke? Og du så er en spiller mod en anden spiller. Og så nakker I bare hinanden. Det kender jeg godt. Det har jeg prøvet at spille før. Det har hun prøvet at spille før, simpelthen. Så er jeg god til sådan noget? Jeg har aldrig set dig spille. Men du er sikkert ret dårlig. Markus spørger, hvad er jeres livret? Hvad er din livret? Panika. Det var da meget hurtigt at svare på. Ja. Det er bare simpelthen panika. Mm. Bare ren panika. Med sirup. Med sirup. Mm. Nogle gange med is også. Også med is. Men det smager også rigtig godt. Nå, men min livret, hvad fanden er det? Det ved jeg ikke. Du kan godt lide pizza. Ja, jeg kan rigtig godt lide pizza. Du spiser det meget. Så siger vi bare, min livret det er pizza. Mathias spørger, hvem er sjovest? Mig. Nej, det er mig. Nej. Jo, det er mig, der er den sjoveste her. Okay, godt, super. Så er det spørgsmål besvaret. Vi går videre til... Det er altså ikke rigtigt, David. Jo, det er. Nej. Hvem er så sjovest? Mig. Prøv at lave et eller andet sjovt. Nej, se, det kan hun ikke. Hun kan ikke finde ud af sådan noget. Hun er ikke sjov. Ja, jeg spørger, hvem kan spise vand af jer? Og hvad fanden mener du med at spise vand? Er det ikke vand? Hvad i al... Hulen pokkers, mener du med at spise vand? Altså hvis man tykker vand, så spiser man det vel også på en måde. Skal vi prøve at tykke på noget vand? Ja, så kan du lige sidde her. Jeg henter lige hurtigt et glas vand, så kan du bare lige sidde der, ikke? Ja. Ja, så må du lige underholde noget imens. Nå, i dag kommer jeg til at spille med på mine sokker til hjemkundskab, og så tog jeg nogle nye sokker på, fordi de der sokker, der kom med på, det er bare sådan, det tværede det hele ud, og det kom indvendigt inden under mine sko og sådan noget. Og så nu er mine sko også sådan melet helt til. Og så er det bare sådan... Hvad snakker du om, Anna? Noget mel. Mel? Jeg har spildt. Mel på dine sokker? Ja. Hvis man tykker på det med åbne mund, så ryger det ud. Så ryger det sådan ned. Det kan vi prøve simpelthen bare at tage hovedet op af. Og gurgle. Ja, gurgle. Okay, jeg prøver lige. Jeg tror også ikke, det virker. Men jeg tror, vi dropper det her, så går vi videre til næste spørgsmål. Nu må du underholde igen. Ja, en anden dag, hvor det var, at vi havde hjemkundskab, der var det, at jeg fik noget vand, og så sang en af mine veninder en rigtig, rigtig sjov sang, og så spyttede jeg bare det der vand ud over hende. Nanna, hvorfor snakker du hele tiden om dit liv? Så begynder du bare at snakke om, hvordan din dag har været og sådan noget. Emil Trier spørger simpelthen, hvad er jeres motto? Og jeg ved ikke om jeg har et motto. Jeg har måske et. Jeg skal lige tænke over et. Har du et motto? Ja. Jeg har faktisk en citatbog.
Har du citatbog? Ja. Ja. Prøv at se den her. En citatbog. Ja, jeg har et yndlingsmotto. Jeg finder det lige, fordi jeg har det den her. Yndlingsmotto? Livet har stor værdi, lev det før det er forbi. Ja, det er et godt motto. Og så har jeg ret mange andre også, ikke? Okay, men jeg tror også, jeg har en. En øl i hånden er bedre end din på taget. Juri spørger, hvordan er David som storebror? Hvordan er jeg som storebror? God. Ej, jeg betaler mig for penge for at sige det. Skal du sige, Nana? Det var for sjovt. Ja, det var for sjovt. Hvis jeg kommer hjem og siger, at jeg blev ked af et eller andet, så siger jeg, nå, skal jeg ikke lige komme over og smadre personen? Og så synes jeg bare, altså nogle gange vil du gerne lave mad til mig. Ret sjældent. Ret sjældent, ja. Det er mere, ja. Du synes, det er bare sjovt at sidde og se filmen med. Ja. Fordi vi lader os altid sådan, at man bliver dem inde i filmen. Det har vi aldrig gjort. Gravity Falls. Kan du huske, du dipper? Hvad? Jeg er Mabel. Okay. Han er en god storbror. Det var det spørgsmål. Han er god at snakke med om ting. Det er fra Sofie. Nana, hvordan kan du holde David ud? Det er heller ikke nemt. Altså, han tager altid badeværelse om morgenen, når jeg lige skal ud af døren om 5 minutter. Og så børster han tænder, og så står han der bare ude længere tid, bare for at irritere mig. Jeg bruger 2 minutter på at børste tænder. Han tager også hele tiden en pizza i køleskabet. Du bruger 20 minutter på at lægge makeup, og det er ikke din pizza. Det var da min pizza her den anden dag, kan du så ikke huske det? Jo, det var én gang. Faktisk 4 gange, hvis man tænker den der frysepizza med. Frysepizzaen ligger inde i fryseren, Anna. Du kan ikke bare dippe til en frysepizza. Nikolaj spørger, spiller din søster Minecraft? Ja. Gør du det? Spiller du Minecraft? Jeg elsker Minecraft. Gør du? Hvad er det bedste ved Minecraft? Er det ikke en joke? En joke? Nej, det er et seriøst spørgsmål. Minecraft. Minecraft, ja. Spiller du Minecraft? Er det ligesom Minecraft? Nej, det er Minecraft. Spiller du det? Ja, jeg spiller meget Minecraft. Jeg elsker Minecraft. Det er bare det der med at lægge nejlak på barbierne og... Handler det ikke om det? Jeg ved ikke, hvad det handler om. Ja. Ja. Nikolaj med C spørger nu, hvad er det pinligste, I har været ude for? Jeg har et min. Det der op ved mormor en gang imellem, så tager vi op til vores mormor. Det er sådan meget, meget lang køretur. Ja. Men så tager vi det op, og der var vi sådan mindre. Meget mindre. Ja. Ja, David var skør som lille. Og så har hun sådan en dobbeltseng. Altså, min mor sov sådan en dobbeltseng, som var sådan nede på gulvet. Ja. Og så tog vi sådan alle dynerne væk, og så lavede vi koldbytter i den der seng der. Og så lavede vi løver, og sådan nogle løver, der slasser sådan noget. Vi var ret mærkelige. Det er David stadig. Det var meget, meget pinligt. Ja, fordi jeg der derop, da vi lavede de der løber og sådan noget, der kom, bedstefar ind og så, eller op, og så så han også lave de der koldbøtter, uden vi havde set ham. Så, altså, hvad laver I? Altså, det var pinligt. Ja, det... Det var mega pinligt. Sofie spørger igen, hvad er det bedste ved David som storebror? Og hvad er det? Hvad er det bedste er? Ja, der må være masser af det. Nu, du skal ikke kigge nu. Du skal bare fyre dem ud. Der er masser af ting. Ja, jeg prøver lige at tænke. Der er mange gode ting her. Ja, det ved jeg godt. Men du skal lige vælge en af dem, jo. Det er nok, at den har en god humor. Og vi har det godt sammen. Ja. Jamen, det synes jeg også, du har. Så ja, god humor i den her familie. Det er nice. Og så tager vi den allersidste fra Matrix Muffin, som er David ond mod dig? Ond? Altså ikke sådan ond. Undskyld, det er han overhovedet ikke. Så jeg er ikke ond, eller hvad? Det er jeg da glad for at høre. Det er rigtig glad for at høre. Okay, alle sammen. Det var det sidste spørgsmål, og det var det for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Og hvis I vil se mere til mig, så smid et like. Kæmpe like, hvis I gerne vil have mere med min lillesøster. Det vil vi blive rigtig glade for. Jeg ved, at han altid bliver glad for det. Så. Yes. Og så abonner og... Og det hele. Og så ja. Følg mig inde på min Facebook-side og på min Twitter, fordi der, hvis jeg laver en Q&A igen, så derinde, hvor jeg spørger om spørgsmål til jer. Ja. Så hvis I gerne vil komme med nogle spørgsmål til en anden Q&A, så er det derinde, hvor det sker, og derinde, hvor jeg spørger. Så husk at følge med der, og så kommer jeg spørgsmål måske med i en anden video. Så ja, var det det? Ja. Så vil vi gerne sige hej hej!